Hej alle sammen, så er det Minecraft-tid igen, og vi går bare ind på serveren. Jeg har i mellemtiden fået, jeg skal lige prøve et sekund, jeg skal lige se om I optager. Ja, det gør vi. Jeg har i mellemtiden fået hentet noget, der hedder shaders, noget som jeg så fra Brians videoer. Og så har jeg bare den normale texturpack på, men det er sådan noget, der gør det virkelig fedt, sådan, hvad hedder det, sådan, ja, kvaliteten og sådan noget. Og nu min computer, den er jo sådan okay gamer computer, så den burde gerne kunne trække det nogenlunde, ellers så tager det bare af, hvis det lagger for meget. Men I må lige skrive, hvad I synes om det. Det gør jo ikke sådan, nu når jeg kun har den samme texturpack på, så gør det jo ikke så meget andet end, det gør lyset federe og sådan noget. Og vandet dernede, det er rigtig fedt. Men ja, det var noget, jeg så inde på Brian, så I må skrive, I må gå ind og kigge på hans video, der står der nede i hans Minecraft video, hvordan at han, jeg har sat det på. Men nu skal jeg se, hvor vi nåede til. What fuck? Jeg har ikke noget på mig. Havde vi ikke det sidst? Hvorfor har jeg ikke noget på mig? Det var da mærkeligt, jeg mente, at vi havde alt muligt. Døde jeg sidst, eller hvad? Nå, det... Jeg mente bare, at vi havde alt muligt. Nå, det kan være, at jeg har mistet det, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, om jeg døde måske, og så har jeg ikke så jeg glemt at finde det igen. Nå, men jeg har ikke spillet siden, hvis jeg sidst spillet. Som I nok kan se, så er... det ved jeg ikke, om I kan se. Så nu begynder det at blive nat, så er det mere sådan... blåligt. Åh, skal jeg nok lige op igen og sove. Det bliver meget mørkt i det her, når man har det her på. Fordi det er sådan lidt mere sådan realistisk, ligesom Minecraft skal være. Mener jeg jo ikke, og der er nogen, der skrev, Minecraft skal ikke være realistisk, og sådan noget, og så tænker jeg sådan, at det skal det jo nok netop, fordi at man skal jo kunne bygge ting og sådan noget, så det er jo meningen, at det skal være realistisk. Men det er lidt nederen, jeg kan nogle ting på mig, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke har det, at det burde ikke være noget med det her nye her. I må lige skrive, hvad I synes om det nye, jeg har lagt af. Det her, shaders hedder det, ikke texturpack, men shaders. Og prøv at se her, så kan man se herovre solen, der står op. Og så skyerne, det er bare sådan virkelig fedt. Det er ligesom rigtige skyer og sådan noget. Men jeg beholder bare det her, hvis I synes, at jeg skal det. Åh, shit, mand. Jeg mener bare, vi var over og hakke af mulige træ og sådan noget sidst. Eller var det til taget? Jeg kan ikke huske det nu. Men vi skal have noget væg og sådan noget. Nu skal vi jo hakke noget. Vi skal have fat i hvert fald have fat i noget træ, så vi kan få noget øks. Og så I kan også se der, græsset det viber, og det gør træerne, og det bevæger sig også. Det er sådan meget fedt. Og hvis I ved, hvordan man får det, så er det... Ja, så husk, så kan I tjekke Brians video. Jeg ved ikke, om det er meningen, at det skal være gennemsigtigt, når jeg hakker her. Jamen, det er en fejl. Jeg har bare installeret det, ligesom... Det som der står inde på Brians video, så jeg ved ikke mere end jer andre. Bare gå ind og tjek Brians video, hvor der kan I se, der står der nede i nogle af hans Minecraft videoer, hvor han har det på, så står der, hvad han har hentet og sådan noget, for at få det til at køre. Jeg gider ikke lige tage det sidste. Det var også det, jeg snakkede om med OCD før, ikke? Eller i den anden video. Det lader jeg lige være, indtil min OCD den sparker helt amok, ikke? Så skal jeg nok lige gå ned og få det ned, når min OCD den går helt amok. Det er ligesom Brian han har, ligesom fordi vi er brødre og sådan noget, så har vi det samme og sådan noget. Sådan noget der, altså det er helt vildt. Men ellers så håber jeg, at I kan lide den nye lys, jeg har fået her. Og jeg håber, at I kan lide det her nye, jeg har på, for ligesom det giver lidt nogle federe farver og sådan noget. Og så har jeg bare alt på fancy, fordi jeg fandt ud af, at min computer godt kunne trække det. Jeg synes, det var lidt ærgerligt, hvis det var sådan en gamer-computer, den så ikke kunne. Men nu skal vi i hvert fald have masser af det der, og så lige nogle pinde. Og så gør vi sådan. Vi skal jo ikke have mere træ. Vi skal have fat i noget sådan noget sten, så vi kan få nogle øks, eller ikke økser, nogle
stone økser, hedder det. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, hvorfor jeg ikke har mine ting mere. Det er mærkeligt. Fordi at der er ikke nogen rigtig, der kan være inde og spille på den eller noget, fordi det er jo bare en lokal en, den her. Men så skulle det være, hvad hedder det, en af dem, der også bor her, der har været inde og logge ind eller sådan noget, imens jeg ikke har været hjemme. Men det kunne jeg ikke rigtig forestille mig, fordi jeg har altid, jeg sådan siger altid, så nogen af jer, der går ind på mit værelse, når jeg ikke er her, ikke? Så tror jeg mig sådan noget, ikke? For ligesom, fordi jeg er jo en af de ældste, der bor her, så jeg gider ikke at finde mig i sådan noget der. Men sådan der, og så dum, dum, dum. Så har vi, oh. Sådan der, så har vi den her. Så skulle vi have, var det, vi skulle have noget, jeg ved godt, det ser ikke så fedt ud, men det er kun lige for lige at få bygget huset hurtigt, så jeg har noget at sove i om natten, så der ikke sker noget, så vi tager lige, bare lige noget cobblestone og bygger det huset færdigt. Så når vi har bygget huset, så prøver vi at lave en grotte og se, om vi kan gå ned og finde nogle vilde ting, nogle fede ting og sådan noget. Sådan der. Jeg skal have noget at spise. Altså i spillet jo, jeg har lige spist. Vi fik kreminetter. Med sådan noget studet kål og sådan noget. Det var Annie, der lavede mad. Og jeg hader fucking gravel der. Det er mega irriterende, når man er i gang med sådan at mine ud og sådan noget, så får man bare sådan gravel ned i hovedet og sådan noget, så dør man bare. Det er virkelig nedtur. Det er virkelig ikke fedt. Sådan der. Det burde være nok. Hvad, to? Åh, okay, jeg har lige nogen der. Åh, det er gravel. Nå jo, hvad hedder det? Nu når jeg har det her shaders på, så spiller jeg ikke 1-8 mere. Så spiller jeg 1, det kan være det. Nej. Så spiller jeg 1,7 eller andet Minecraft. Så der er nogle af de der blocks der, de er der ikke, burde de ikke være. Jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald den anden en, jeg spiller. Mener jeg. Og den skal ikke være der. Så sætter vi bare lige, jeg ved godt, jeg hader også selv de her, de er ikke så fede, men jeg sætter dem bare lige nu for at få huset til at være sådan nogenlunde bo, til at bo i bobart, så man kan bo i det. Jeg fatter ikke, hvorfor fanden, nå, det er lige meget. Sådan der. Ja, der skal så være glas rundt om her, når det er, vi bliver færdige. Men nu bygger jeg bare lige det her på, det kan altid hakkes ned igen, jo. Sådan der. Ja, okay. Det er bare lige sådan, at jeg lige kan lukke mig selv inden her. Og er det øks, man skal bruge her? Sikkert sengen lige lidt op. Det er sådan en madras, i stedet for en seng, så bare madras, der er slået ind. Nej, en sovepose, der er slået ud her lige nu, hvis I kunne se det. Altså, lige en sovepose. Så lige noget lys. Det der også er med det her, det er, prøv at se. Nu er der ikke noget lys her, så når man, kan man gå rundt med lys i hånden. Det er lidt, altså det er ikke snyd på den måde, fordi det er jo bare en shader, men altså, så behøver man heller ikke hele tiden at sætte fakler. Selvom så zombier kan stadig godt spawne jo i nærheden af det. Så lidt farligt er det jo alligevel at bare bruge det. Jeg skal lige have det her ind. Men jeg håber, at I kan lide det her nye her. Jeg tænkte, at det kunne give lidt mere, altså sådan blev lidt pænere. Selvom jeg synes Minecraft er fedt alligevel, på sig også synes det er til meget optur og alt meget fedt ud. Skal den der, og så sætter vi crafting table der, sådan der.
Så huset indtil videre skal bare hakke alt det her ned igen. Eller nej, det her ned igen. Og så sætter vi glas op, og så skal vi smelte det her. Og så sætter vi, kan vi også lige prøve, det kan lige gøre nu. Sætter bare lige dem her nu, men det skal så være nogen, der er smeltet. Altså kan vi ikke komme ud, kan vi? Og vi kan lige komme ud med den her. Skal det altså være nogen, der er smeltet? Ja, okay. Og så er det sådan lidt et øje. Nu lige kigge ud. Er der nogen? Er der nogen? Nå, men hakker vi lige af igen. Kan komme med lys ind. Men så er det der, sådan her. Yes, det er bare lige huset indtil videre selvfølgelig, og så skal det bare lige laves federe. Men jeg tænkte, at jeg skal begynde at finde et sted. Nu det her, det er jo langt op. Så tror jeg, vi laver trapper ned her, som jeg har sagt, så jeg ikke hele tiden skal hoppe op og ned. Så kan jeg tænke, at når man så kommer ned her, så kan jeg jeg skal have noget mad. Så kunne jeg nok lige have lavet et svær. Må jeg bare lige slå det der for hjem med en pen. Jeg mente også, at jeg havde lavet mad, og jeg havde ikke fundet kul, det kan jeg ikke engang huske. Ikke engang så lang tid, jeg har spillet det bare. Jeg var ikke lige huske det, fordi at jeg også har spillet på en anden server og sådan noget. Som bare sådan en hyggeserver. Men det er mærkeligt. Nu skal det her for dø. Dødt for. Får man ikke noget? Jeg fik dem. Åh nej, det kan være, det er på grund af, det er anden version her. Det kan også være, det er derfor, jeg ikke har noget på mig. Det, jeg aner det ikke. Jeg har ikke rigtig... Jeg har ikke sådan prøvet at skifte version før nu. Det er kun fordi, at det her shader her, det ikke virkede på det nyeste. Jeg tænker bare, at det kan være ligegyldigt, for jeg kunne alligevel ikke rigtig lide alle de der nye sten. Som jeg kan se, så er de her ikke, de der helt hvide sten og sådan noget. Men jeg skal nok opdatere det lige så snart, at der er kommet shaders til det nye. Nej, det er halvt liv, man har. Ej, så giv mig da noget mad, inden jeg dør, man, inden det bliver nat. Jeg er sulten, ko. Giv mig nu noget til kød, sådan der. Ej, det er også irriterende, jeg kun har. Jeg ikke har lavet en... Jeg skulle have lavet svær mad. Og vand der. Og der. Kom nu inden det kommer alle dyr, alle creepers og sådan noget. Og seks kød. Jeg spiser det bare råt. Jeg ved godt, man ikke får mere ud af det, men jeg er nødt til lige at... Eller man ikke får særlig meget. Ej, det hjælper jo ikke. Okay, så må jeg bare få at løbe hjem med de to sidste, og så må jeg varme dem. For helvede, mand. Se, det bliver meget mørkt. Jeg ved overhovedet ikke, om I kan se noget nu. Ellers så løber jeg op, er på vej op ad bjerget nu, næsten. Det er meget mørkt. Jeg ved ikke om hvordan, altså det kan godt være, at det ser, I overhovedet ikke kan se noget her, men jeg kan lige skimte det nemlig. Så jeg ved ikke om, så det ser meget fedt ud sådan for mig. Jeg kan lige prøve at se efter, når den her video er færdig, så jeg ved, hvordan det ser ud for jer. Sådan der, så er det kul og kød, sådan der. Jeg skal lige tjekke imens, at det koger. Nu er der også optaget 14 minutter, så når jeg lige har spist det her kød her, så kan vi sige, at det var det for den her gang. Kan jeg lige smække nu, når den er i gang. Sådan der kan man kaste det derinde i. Ja, det kan man ikke. Men med den her kan man smelte dem direkte, kan man heller ikke. Jeg lader bare lige cobblestone der, det skal alligevel smeltes. Så det er bare at komme nu med noget. Yes, sådan der. Jeg gav faktisk meget mere. Det må jeg huske næste gang. Det giver meget mere varme det. Men jeg håber, at I nød den her. Jeg vidste ikke, altså må være fordi jeg har skiftet version af, jeg vidste alle mine ting, men det gør ikke så meget, fordi vi har jo stadig huset og det. Og næste gang, så går jeg ned og miner, så jeg kan få alle mulige ting til huset, som jeg så kan bygge det. Og så håber jeg, at jeg nød videoen, og så... Yes, så vil jeg
tror jeg vil putte sove nu eller sådan noget, jeg ved det ikke rigtigt, men hej!